Hvis man som lærer bruger computerspil i undervisningen, så kan det være en god idé, hvis man bruger rigtige computerspil, i stedet for de spil, som er lavet specielt til skolen. De computerspil, som mange spiller derhjemme, er nemlig lavet til at fastholde spillerens opmærksomhed, og det betyder, at eleverne har lyst til at spille videre og lære mere. Det er i hvert fald erfaringen fra Thor Kjellov, der står bag firmaet Skolen i Spil, og velkommen til dig, Thor. Jo, tak. Hvorfor er det, at de her, kan man sige, rigtige kommercielle computerspillere er bedre end dem, der bliver specifikt lavet til undervisning? Der er rigtig mange ting. Det er rigtig svært at lave et rigtig godt computerspil, og rigtig tit de spil, som virkelig fungerer, der er kæmpe store budgetter bag. Og selv når de store firmaer, de laver kæmpe store computerspil med rigtig store budgetter, så er der ikke nogen garanti for, at det her det virker. Så det der med at tænke, at vi i Danmark, i et lille indie firma, kan lave et godt læringsspil, det kan selvfølgelig godt lade sig gøre, men chancerne er ikke så store. Så min erfaring er, at det er meget bedre at tage de spil, som allerede har bevist på markedsvilkår, at de rent faktisk fungerer, og de kan fastholde, motivere og engagere, og så bruge dem i undervisningen. Der er masser af dem. Hvor meget betyder det psykologisk i det her? Fordi jeg tænker også et eller andet sted, når børnene ser det spil, som man også spiller i fritiden, så føles det ikke så meget som undervisning, man får proppet ned i halsen. Det ved jeg simpelthen ikke, om lige den vinkel er så vigtig, fordi jeg forsøger faktisk altid at vælge spil, som eleverne ikke kender i forvejen. Både fordi jeg gerne vil have, at alle eleverne skal starte på samme niveau, og fordi jeg rigtig gerne vil have, at spillene skal være sværere end det, de normalt vælger. Jeg vil gerne have, at spillene er så svære, at de får brug for hinanden, at de får brug for deres fag, og de får brug for læreren som guide og vejleder. Så vi ligesom kan få eleverne til at ønske sig at tilegne sig de her kompetencer, som vi gerne vil have dem til at øve sig på, i stedet for at forsøge at skubbe dem på dem. Hvad er det særligt for nogle evner, som de her computerspil kan ligesom forbedre? Det kommer fuldstændig an på, hvorfor et computerspil du vælger. Alle spil kræver forskellige ting. I det forskningsprojekt, der hedder Sæt skolen i spil, hvor vi har undersøgt inklusionspotentialet af skolen i spilmetoden, der har vi primært brugt et action-rollespil, der hedder Torchlight 2. Og noget af det, der er særligt ved det, er, at det kræver rigtig, rigtig høje niveauer af samarbejde og kommunikation og koordination. Skal vi til at gentænke hele det her med, altså der har jo været traditionelt set noget med computerspil, og det er farligt, og det gør børnene voldelige, eller er det kun nogle bestemte spil, der kan bruges i undervisningens øje med? Altså det er selvfølgelig helt vildt vigtigt, hvad for nogle spil man vælger, fordi alle spil er forskellige, og alle spil kan noget forskelligt. Men hele den her tanke om, at vi tager skade, og vi skal passe på, og vi skal endelig ikke tage det ind, det synes jeg faktisk er noget, vi i den grad skal gentænke. Der er ikke noget forskningsmæssigt, der siger, at det her det er noget, der skader os. Tværtimod. Hvordan sikrer man ligesom, at man rammer, hvis der sidder 28 elever i en klasse, som der gør nu om dagen, hvordan sikrer man så, at man rammer så bredt som overhovedet muligt med spillene, at man ikke rammer hen overhovedet på halvdelen af dem, fordi man har valgt et eller andet bestemt strategispil? Ja, der er igen flere ting i det. Det er ikke helt så simpelt, det her som bare at tage computerspil ind i undervisningen. Selvfølgelig skal vi vælge nogle spil, der er gode til at, hvad skal man sige, differentiere, så eleverne kan deltage på forskellige niveauer. Det skal både være nemt nok, sådan så de elever, der ikke er vant til at spille computerspil, de kan være med, de kan onboardes i det her, men samtidig så skal de være komplekse og dybe nok til, at de elever, der er vant til at spille, at de kan holde sig udfordret. Derudover så bruger vi jo ikke kun computerspil, vi gamificerer jo også klasserummet, altså vi gør det at gå i skole til et spil eller en leg. Og der kan vi jo også sørge for at sætte ind på forskellige motivationspsykologiske parametre, så vi sørger for, at vi rammer alle. Og sådan sagde altså Thor Kjellov, der står bag firmaet Skolen i Spil. Tak skal du have. Selv tak. Aalborg Universitet har undersøgt metoden i forskningsprojektet Sæt Skolen i Spil, som udkom den 30. juli i år.